ja. Han plejer jo at komme med en lille lastbil og kan tippe bagud. Men kom han så med en kolossal trailer, der kunne tippe ud af siden. Og det skulle jo gerne derinde og ligge. Derinde, ikke? Og ja, konen sagde, at det skulle hun nok få smidt derind. Det kan godt være, at det kommer til at tage et par timer. Det er sgu ikke altid, det går, som man drømmer om. Og jeg vil til, at det er Frankrig. Nu vil jeg jo nok til at være brændt ind i stedet for. Hop! Tja. Og se så. Er der jo ryddet op her. Og det hele er faktisk herinde. Så. Jo, det er det. Og nu er manden slidt op. Der ligger lidt smulder tilbage på sendingen, ligesom her. Der er noget udenfor. Men ellers. Der var Moderik, hun er klar. Hun er klar. Og jeg går og pakker lidt. Men det er jo ikke sådan, at der bare er fri i en uendelighed. Jeg arbejder i næste uge også hjemme, så må lige se, hvad vi finder på. Der er lidt kunder nede sydpå, så jeg tror, jeg kører derned og passer det lidt. Så ja. Hende der. Så sørger lige for, at der ikke er mus og andre ting. Det skal der også være nogen til. Det skal der bare. Jamen, hallo. Så endte jeg jo helt strib. Så strib lysbåd i havn. Og klokken blev så lige 6:30. Det passer jo egentlig også meget godt. Jeg har lidt arbejde herinde i strib. I morgen. Der er nu at sejle derude. Der er godt nok ikke meget vind at sejle. Det er der ikke. Så. Ja. Og en båd i ophavsstedet. Kom i med en speedboy lige før. Men vi vil sætte den i herhenne. Jamen, jeg var jo egentlig... jeg ved ikke, hvor mange pladser der er her. 10 stykker måske. Og der er jo der ikke andet end mig. Ah, 160 kroner vil de have, og det er med hele udstyret. Det kan man vel ikke klage over her. Ja, så fik han jo den båd sat i vandet. Derovre. Hvis jeg kan finde det, det kan jeg nok. Ammoniakkajen. Det er jo så der. Jeg ved ikke, om man kan se det. Det er lidt mørkt derovre. De store gamle tanke. Også der holder en enkelt autocamper derovre. Ej, det er ikke et godt sted. Jeg var også inde i Middelfart. Der måtte man faktisk godt holde nede ved brosen. Kviklighed der. Ej. Parkeringsplads inde midt i byen. Ej. Her er fint. Strib Bådeklub. Snakke lige med en, der skulle prøve hans havkajak for første gang. Det er da også fint vejr til det. Ja, der er jo nogen, der har strøget vandet, ikke? Så lyder det til, at han fik gang i Merkurien dernede. Hmm.
en fin aften. Ja, holder vi. Det skal nok blive en god aften. Og som sagt, at der er jo kunder lige heroppe i byen i morgen. Det er ikke så ringt. Og længere over på Fyn. Så må vi se, hvad der sker derefter. Og ja, det er jo det. Der er jo strøm med i prisen. Jeg har bare ikke rigtig noget at bruge det strøm til. Men måske er mit kabel liggende, jeg købte op i Finland stadigvæk. Så kan jeg da sætte den i. Ja. Der er jo sådan set et fint kig imellem bådene. Og det er Fredericia. Vær venlig at smide jeres affald i de grønne containere bag ved det sorte hegn. Ja. Strib Fredericia. Ja, jeg synes mange år siden, der sejlede en færge herfra. Men ja. Tja. Og Åge Måge. Se ud til, at han er på brohandring. Og kunne det jo også godt se ud, som om der er nogen, der kunne finde på at gå ned der. Og ud i vandet. Nå, den binde, hun tjekker det lige. Om det er sikkert. Han er lige nede over med Mercurien. Jeg har også haft en lignende den der, med sådan en Mercury. Ja. Men, de bor jo da ganske fint her rundt dem, der bor derinde. Det må man sige. Og en masse hus, ligesom på alle andre, der løs bor i havnen andre steder i dag. Sådan er det jo. Og vandet. Jamen, det ser jo klart nok ud, ikke? Nej. Det skal jeg så nok, kan det ikke gøre, kan jeg se der. Ja. Det kunne godt se ud som om. Det bliver en rød sol i gang. Aftenrøde giver morgenbløde. Ah, det passer vist ikke altid, gør det? Så! Nu! Og han vil få en held til at gå på de fleste cylindere. Nej, det var ikke længe. Gik den helt stå. Ej, det er jo træls at ligge derude i den strøm, når den ikke vil. Jeg må sige, at herovre ved harmoniaktønderen der, hvor man kan driver han det lidt med strømmen, er godt nok meget larm. Her kan man da kun lige høre det. Trafikken er oppe på gangen. Og dernede ved havnen, der kunne man så ind også. Det er jo sikkert dyrt at holde dernede ved Middelfart havnen. Det så dyrt ud. Og sikke en larm. Det er ikke lige mig. Og så var min åbner væk. Så jeg måtte jo have gang i den her. Ja, det er ved at være nogle år siden. Den købte vi ned i Rocco Maduro. En gang vi var forbi at besøge prins Henrik på Kajs. Det var altid tidligere dengang. Det var det. Men de kommer så aldrig tilbage. Henrik! Er det en god cigar, du har fået? Hvad? Er det? Ej, den smager dejligt. Det er så. Du får helt tip.
lidt for fart. Han var langt der. Nu var han med båd. Ellers et fint drivhus, han har derovre, ikke? Der er både møbler og det hele derinde. Ja, det er udmærket. Nå. Hvordan smager den, Binde? Nå? Er det mest det der? Underlige nøde, de har puttet omkring, men der er godt. Ja, man kan jo tænke, hvad det er for noget, de har puttet omkring den. Og hun ikke får for mange. Hvor går det vel? Ellers. Ja, det er jo fint nok her. Ja, er god. Den kan du have glæde af længe. Måske. Der kommer lige en sugen derude. Jamen, jeg trænede med at prøve at holde det her nye kamera i ro. Bare ligesom med sådan en GoPro, man kan gå og svinge med. Men jeg håber, så er det gengæld billedet. Det bliver betydeligt bedre, ikke? Så jeg bliver mere tilfreds med det. Det er sådan set et fint sted at holde her. Ja. Jeg kan jo absolut ikke lide at betale for at parkere. Fordi nu ham, der holder der, ikke også? Han skal jo ikke give noget for at holde der. Men, ja, det er jo sådan noget, der er lidt underligt. Men der er blevet penge i at have autocamper holdende, så det bliver nok bare værd det ene. Men skidt nu med det. 160 kroner overlever jeg jo nok. Ja, det var jo lidt ribeye fra i aftes. Jeg sparede lidt på min 1 kilo ribeye i går. Så er jeg lidt på slankeren i dag. Og så fik jeg jo lige bagt Panda Rustico, inden jeg tog hjemme fra egen. Livet det er ikke så ringe. Hvor den bitte. Hun mener sådan set også, det går rigtig godt. Ja. Mini. Hun er træt. Hun er træt af at være vagthund. Men der er godt nok heller ikke meget at se ude. Der er jo faktisk totalt mørkt. Ja. Og nu ser jeg også lige at slappe af. Og lige tjekke det fjernbehandling, jeg er i gang i. Og føle på, hvordan jeg synes, det har hjulpet på dem. Nu sætter jeg så lige og eksperimenterer med at lave lidt film her, ikke? Det er fint fredeligt her. Det er der. Det bliver nok godt i morgen. Hej, mine du, lille. Jamen, godmorgen herfra. Ja. Hende der. Hun ligger lige og holder øje med. Om der kommer flere hunde forbi her udenfor. For det er jo da trods alt en vigtig ting at holde øje med, synes hun. Kaffen er klar. Og jeg holder jo her. Ja. Strib lystbåde har hun blivet det til i den sidste ende. Fordi
fordi dagen i Middelfart. Ej, det var jo så ikke lige mig. Men her er jo ganske fint. Så kan man sætte og få lidt nordlys kaffe her på morgentunnen, ikke? Men så skal det passe mit arbejde her. Sådan er livet jo. Hvad siger du, Molly? Skal jeg bevinde ud? Nej, du ligger lige der. Så, og men hvad laver du, Mini? Skal du op og kigge? Nå. Ja, det er jo så. Det er jo så mit nye kamera, som jeg håber på at få lidt mere glæde af. Det må vi få se. Vi filmer for i aften, hvordan det var. Wupti! Op med dig! Ja, op med dig! Jamen, så cykler vi også lige en tur her på. Her i Strib. Åh, nogle store huller. Det er nogle store huller med min lille cykel. Den kunne jo nemt forsvinde derned i. Og vi lige rundt og gik. Cykler fra begge sider. Jeg bliver da helt nervøs. Og nu ser det ud til, at cykler skal herregårdsruten. Jeg ved ikke lige, om man så ikke må cykle derinde længere. Det tror jeg lige, vi prøver. Fordi nu har jeg jo ikke tænkt mig at købe på nogen herregård. Nej. Det har jeg ikke. Nu ved jeg jo ikke, om man kan komme videre langs kysten her. Eller det er spærret af. Det er i hvert fald vældig privat. Så. Det. Ved fyret. Men lad os da så prøve at køre hen ved fyret. Og se, hvad det går ud på. Ikke? Simpelthen bygget så mange huse, så. Ja, de kan jo slet ikke komme til fra hinanden. Nej. Man kan i hvert fald ikke cykle ned ved vandet. Det spærer det af. Nå. Men her er verden så lukket af, fordi der skal bo nogen her. Folk ejer snart kysten. Stop, Gordon. Det er jo nær talt livet fuldstændig af mig. Cykle op ad den stavhelt bak. Det er jo ikke lige. Kun det må jeg vel indrømme. Jeg er mest af. Men nu går det da lige ud. Men jeg er bange for, at det kommer derude ned igen. Og så skal jeg vel op. For. Ja, jamen, de har jo spærret kysten af. For der er åbenbart nogen, som ejer kysten her i byen. Nørregårdsruten, herregårdsruten, fyret, parkering med fyret, cykler til fyret. Jamen, jeg kommer da aldrig op ad den her bjerg igen. Gør jeg da simpelthen ikke. Nu må jeg gå, Mulle. Hvad? Bitte dig.
står sgu kanonhoved og alting. Ja. Og en masse af fisker. Fyret skal man gå ud til. Mhm. Fireårskrigen sluttede for 150 år siden, da de satte sten op. Mhm. Okay. Strib var ikke særlig interessant, når der er nogen, der har købt vandet. Nej, det er. Det var da godt nok en trist by, lille Møller. Folk ejer vandet her. Gør de sgu ikke hjemme også, vel? Nej. Der kommer en snavser. Hvor er bliver det? Ja. Kom vi jo tilbage. Ja. Det er et af de få steder, man åbenbart må være i byen. Så jeg tror lige, at... ja. Vi vælger at finde et mere øget sted. For her... Her er der godt nok ikke sjovt at være. Ej, ej. Så må der lige en anden camper. En tysker, kan vi se. Ja. Og hvis der skulle være nogen, som er interesseret i, hvordan sådan en Brompton den fungerer, så vil jeg godt lige vise det. Jeg vil få alverdens tasker at sidde her foran. Her er hundremmen nede. Ha, det er jo ret godt, ikke også? Så må man lige trykke her nedenunder. Vupti, så smutter det jo af. Og ja, det er jo stativ, men man kan jo så lige... Så er den jo oppe, ikke? Så skal pakkes. Så gør man lige sådan. Så skal man huske pedalen heromme. Den skal lige... Der er ind, og den der skal være tilbage. Skal vi have... Her. Løsnet. Så skal det jo lige herom. Ikke? Sådan. Nå, det var jo forkert. Jeg kan jo ikke huske en tid. Gammel dement mand, ikke også? Så er den der oppe på. Ja. Det er jo ikke sådan at blive gammel, vel? Nemme sædet. Den låser det hele. Omkring med den her. Kop. 12 kilo. Ikke? Brompton. Jeg kan kun reklamere for dem, uden at få en krone for det. Ja, ja. Lille bitte mulig. Det er jo bare der. Så holder vi jo lige her. Ja? Vil du herop? Vil du ikke være herop, Stefan? Der kan du se mere. Det jo gælder jo om at få noget ind i de små egne. Ja? Det kan du godt lide, også. Vi vil jo sidde og kigge derovre. Ja, der er op med det pjat. Her holder de jo med deres autokamper i bjergevis nede på det der. Ja. Ind i middelfart. Men her,
Udover den fuldstændig vanvittige larm, så kan jeg godt lide den her plads. Men man må ikke overnatte her. Og det er nok meget forståeligt for. Ellers ville der jo være fuldstændig fyldt med autokammer. Ah, og så var der ikke andre, der kunne komme til. Vel mig da. Ej. Det ville virkelig være godt. Og så skal vi jo egentlig bare... Skal vi lige tage snoren af den lille? Hva? Jan, der kan hun suge lidt. Ikke? Skal vi gå ned til vandet og lige kigge lidt? Skal vi lige gå ned og se, hvor store de grimme bølger de er? Og der er en del deroppe her med bådetrejlere. Så der er nok en del derude. Sejler, han ligger derovre og fisker, kan jeg se. Kan nu komme her, bitte. Luk ørerne op. Lige 500 meter heroppe eller noget i den stil. Der har jeg jo arbejdet igen herovre middag. Så. Og så tilbage til Fyn. Altså, Mini, er der gode snuser? Eller skal du have, sgu finde på et eller andet at spise, måske? Vi er helt alene hernede. Det er godt nok utroligt. Men selvfølgelig, hvad er det for en dag? Det er en onsdag midt på dagen. Ja, ja. Stop. Der er skide papir der, selvfølgelig. Og jeg har ikke min opsamler med. Så rører jeg ikke ved det. Kommer du? I en lille røver. Dyt. Åh, de er så travlt alle sammen. De skal skynde sig til livets ende. De aner ikke, hvorfor de stresser. De stresser bare, fordi det skal man. Man skal simpelthen være stresset for at nå et eller andet, som... Ja. Jamen, der kan jeg jo lige stå og se over til. Hvor vi holdt i nat, forresten. Det var fint. Det var som fred nok. Indtil kl. 7. Begyndte der at blive lidt morgentrafik. Folk skulle nok på arbejde. Det har de jo med at gøre på klokken lidt. Kom. Op. Op med en muller. Ja. Vi kan jo da lige sidde og få en sild. Ja. Uden mad og drikke. Du er helten ikke. Så du er helten ikke. Ej. Og en af de sidste Nordlands guld. Jeg har købt mange deroppe nordpå, siden jeg har endnu. Eller bør. Jeg håber, vi lige kan styre det her, så vi kan få det ind i skraldespanden. Ikke også, Muller? Vi skulle jo nødigt svine omkring os. Det flyver, kan jeg se. Jeg vil ikke det. Hvis jeg helst kunne komme op for den her lille bænk. Lige lægge der. Hvordan? Ja, det er jo ikke nemt at skaffe en ordentlig sild nu til dags. Men jeg vil sige, at den her, når man nu ikke kan få bedre, så er det nok en af de bedste i dag, sådan. Man kan få bare. Ja. Sådan er det jo. Skal der en eller to på, tror du, mutter? Ah,
Vi nøjes med en i dag. Tror du ikke? Sild med løg. Det er sgu da ikke så ringen, da. Skal jeg skaffe dig en lille guffer? Vil du regne her sådan en? Vil du kunne lide den? Godt så. Hvor skal den ordnes hen? Du er en værre en. Du vil gerne have mere. Ja, jamen. Nu må jeg jo så hjem og arbejde i weekenden også. Det er hårdt at være selvstændig. Nå, men jeg tænkte egentlig lige på, om der er nogen. Danskere kan jo godt lide rugbrød. Men jeg kan absolut ikke lide rugbrød. Det kan jeg bare ikke. Jeg er spanjol, franskmand. Og ifølge min egen undersøgelse, som jeg mener er fuldstændig lige så god som så mange andre. Ikke bare på grund af, at jeg ikke kan lide rugbrød. Jeg kan ikke lide rugbrød. Jeg får dårlig mave af det. Jeg tror også, jeg bliver syg af det. Men i Middelhavsområdet andre steder, hvor vi dernede, hvor de ikke har det rugbrød, der er deres mave- og tarmkræfttilfælde meget mindre. Så jeg mener, min undersøgelse er fin. Det er rugbrødet, der gør det. Ja. Ja. Så bliver det jo Sønderborg igen. Det er som noget et udmærket sted her i Sønderborg. Når nu jeg skal herned og arbejde alligevel. Så er det her. Jeg kan ikke lide at holde derovre. Sammen med alle dem der, der holder så tæt. Jeg vil hellere være her. Det vil jeg bare. Må vi se i morgen. De fisker løs. Kan vi, om de fanger noget? Jamen, morgenstund over Sønderborg. Det ser vel egentlig udmærket ud, ikke? Det gør det da. Der er en del autokamper, og der er over at slappe af nu. Og mikro. Hun slapper også af nu.